Well, Felix, on your way to your first working day as a field reaper, hmm? I dag har jeg et nyt dansk spil med til jer venner. Så skynd jer at finde jeres leverpostej med remoulade frem, så I rigtig kan nyde danskheden. Og hvis du hedder Pia, så må du også gerne spise en citronmåne for at fejre det. By the way, about your little quirk. As we've discussed, some of the other reapers find it so... Ho, ho, ho. Det er Halloween. Men det betyder ikke, at det skal være uhyggeligt. Det kan faktisk være ganske rart. Især hvis der er god musik og dansende skeletter. Og det er lige præcis det, der er i Felix the Reaper. Felix the Reaper er lavet af Pære Danske Konkurrence og handler om et tykt skelet. Eller måske har han bare store knogler. Han hedder Felix, og han elsker to ting. At vise sine seje moves og Betty, som arbejder for Ministeriet for Liv. Problemet er bare, at det her er en ægte Romeo og Julie historie. For Felix arbejder selvfølgelig for Ministeriet for Død. Being in love is not conducive to the kind of work we do at the Ministry of Death. Hans eneste håb for at vinde Bettys hjerte er at møde hende, når de laver feltarbejde, som i Felix's tilfælde går ud på at slå folk ihjel. For at gøre det, går tiden i stå, når han kommer op til de levendes verden. Mens den er gået i stå, kan han rykke rundt på ting, så alting er på den rigtige plads på et rigtigt tidspunkt. Som for eksempel i en af de første baner her, hvor et dyrehoved falder ned på en mand, så hans svagt seende makker tror, han er deres aftensmad. Og så se bare, hvad der sker nu. Men det er ikke bare lige sådan at sætte tingene på plads. Felix er jo ikke sådan en dødelig en som os, og det har både sine fordele og ulemper. Han kan ikke bevæge sig i sollys, kun i skygger. Hvis du beder ham om at gå ud i solen, får du et resolut nej ved at han ryster på hovedet eller kraniehovedet. Og du må derfor bruge dit solur til at vende skyggerne den rigtige vej, så Felix kan bevæge sig rundt i terrænet. Men hold fast, der er mere endnu, for hvis du ikke havde gættet det, så er det her et puslespil. Altså hvor du skal løse en form for gåder, i dette tilfælde hvordan Felix skal komme fra A til B. Der er mekanikker ud over soluret, der kan hjælpe dig. F.eks. nogle underjordiske rør, din stakkels døde hest, platformen, der reagerer på vægt, etc. Men det er sjældent, at mekanikkerne bliver forklaret ordentligt. Det tog mig derfor lang tid at løse mange af banerne. For eksempel her, hvor jeg skulle stå i skyggerne til at nå langt nok, til at jeg kunne trække i håndtaget. Jeg vidste ikke, at man kunne stille tingene oven på hinanden, indtil jeg bad om et hint. Og lige da banen var slut, så blev det også vist på en af loading-skærmens illustrationer. Det kunne bare have været rart, hvis det billede var blevet vist før. Jeg sværger, Felix, hvis du ikke allerede er død, så vil jeg have myrdet dig, selvom du er sød og tyk. Det er lidt en skam, det med de manglende forklaringer, for det er virkelig et groovy spil. Jeg er vild med, at det handler om døden, men at der er så meget liv i det. Se bare på farverne og de vilde dansetrin. Hvornår har du sidst set et skelet trykke? Desværre er det bare lige lidt for svært for mig. Men hvis du er vant til puzzles og er lidt mindre distræt end mig, så synes jeg, du skal tage at købe det. Felix the Reaper er sgu egentlig ret chill. Jeg vil gerne anbefale det til Halloween-hyggen. Det er ude på PlayStation, Xbox, Switch og Steam. Og så er det ikke engang ret dyrt, så der er ikke rigtig nogen undskyldning for ikke at købe det. God Halloween!